alle sammen, og halløjs alle sammen, og halløjs alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen til den her video, velkommen til den her video. Eller hvor tak fordi I gad til mig i den her video. Det var mega fedt at tage klippene sammen. Så håber jeg synes det var en god video. Jeg har brugt ok lang tid på den. Så vi ses i den næste fede video.